Men hun er sammen med nogle veninder, som hun ikke vil forlade. Salam nam, bror, man. Salam nam. Ej, jeg joker, men det er det, jeg har lyst til. Det er lidt... Velkommen tilbage til Gråzonen. Mit navn det er Hassan. Over for mig, der sidder Ahmed Omar. Og bag mig, der har vi Jølen, og på min højre skulder, der har vi England. Hvor man, hvem tror du, jeg snakker mest med? Først og fremmest, tak for endnu en gang fornøjelse, som altid. Jeg ved ikke, hvorfor du skulle inddrage Jølen i en sætning sammen med mig. Jeg ved godt, du også nævnte England. Hvem du mest taler med? Ja, for ikke at sælge dig, så siger jeg en kommentar. For ikke at sælge mig en kommentar. Bro, men du har allerede fortalt hele historien der. Hvad, du bare sig sandheden for mig. Fortæl hele historien. Så du mener, at jeg har solgt dig, eller hvad? Nej, men altså, du er i gang, du ved. Altså, jeg kan lige så godt også bare sige, jamen, altså, vi ved godt, hvem du snakker med alle de ting, du har lavet, og så videre. Bro. Se, det er det, jeg prøver at undgå, okay? Jeg svarer, jeg kunne allerede mærke, at det her, det var bare, at du kan smule bussen eller andet. Det er bare lige sådan en ærlig refleksion over det. Ja, det er fint, men ved du hvad? Jeg vil blive overrasket, hvis du snakker med nogen mere end mig. Det er rigtigt. Men hør, hvordan går det ellers? Jamen, jeg kan fornemme, at du har haft en god weekend. Brother, jeg ved ikke, om det er min weekend, for det, du tænker på, det skete mandag aften. Vi har nået det nogle gange her i... Søndag eftermiddag også. Det, skal det er også give. Rigtigt. Mm-hmm. Det der er jo, jeg holder jo med Manchester United og AGF. Og på det sidste, så AGF, de er varme, forstår du? De ligger nummer to i Superligaen, de vinder kamp og så videre. Nogen, de snakker om Champions League, ikke mig. Men, men det er ikke engang så meget det, fordi det, jeg ikke forventede var, er jo, at mit hold i England, Manchester United med Cristiano Ronaldo, først var startet han ude og skulle spille mod Liverpool. Og det, der var den aften, er, at jeg så ikke engang kampen til at starte med, fordi at... Du har givet op. Jeg havde gået i en måneds boykort for mit eget mentale helbred, forstår du? Men selv det er vigtigt sådan noget der, og wallah, jeg havde det ikke godt efter det der hold, at de bare blev ved med at tage pis på mig. Så jeg har valgt at køre en boykot. Det der bare sker er, det der hjalp mig i boykot var, at jeg skulle ud og spise sammen med venner, hvor jeg ud og fejre en. Og det var sent på dagen, det var klokken 9, så det er perfekt. Så ender jeg ikke med at se den tilfældigt. Så lige pludselig, jeg får beskeder. Ja, jeg får beskeder med, at... United går helt amok, tak, jeg siger, hold nu kæft. Lige hvis jeg ser, der står 1-0, der siger 2-0, bro. Lige så snart, jeg har smist op, jeg løber på den der restaurant der, og tager ned på en café. Og ser de sidste 20-30 minutter. Og bro, wow, sikkert fornøjelse. Wow, så du solgte dine venner af for at se United. I like it. De bliver lidt omkring det der, men de bliver nødt til at vide, hvor min realitet ligger, og Mikael ligger, forstår du? Man kan se det som om, at det var min dame, og der var for meget toxic energi imellem os, og for at passe på mig selv, jeg var nødt til at tage en pause. Ja. Men så kom hun bare tilbage med a whole northern energy, og ændrede på tingene. I kropperiod, og hun solgte mig nogle drømme, og jeg hoppede med på den. Okay, fint. Lad mig spørge dig om noget så. Hvad så? Den må du løbe på, det for mig, det lyder som en helt anden løb. Ah, okay, jeg ved ikke, om jeg løb. Jeg ved ikke, om jeg ligefrem løb. Det lyder som om, du ved, din kone, hun skal til at føde, og du skal sprinte på hospitalet for at nå fødslen. Først og fremmest, jeg har ikke nogen kone. Nummer to, jeg har ikke noget barn. Hvad jeg ved af? Nej, wow. Se igen. Jeg har ikke noget barn. Men i hvert fald, det var fantastisk. AGF spiller godt. Jeg ved, Arsenal jeg er i hygge, men som jeg kender dig, du vil ikke snakke om det nu før til november, så lad os tage den der igen. Hvad er november, man? Vi kan snakke til maj måned. Ja. Så kan vi snakke. Lad os gøre det. Men hvad går det ellers for dig, udover fodbolden? Jamen, det går da fremad. Hvad er der sket? Hvad har du lavet på det sidste? Jeg får arbejde næste. Hygger mig på skolen. Det er luksus. Du ved, Arsenal, de vinder. Du ved, så jeg er bekymringsfri på det punkt. Det er som om, du ved, det er sådan en mørk sky, der er forsvundet. Og så er det mig, jeg basker mig bare i den. Men jeg gider ikke se kampen også. Du ved. I'm not worried. Okay. Men du skulle snakke om Arsenal alligevel. Ja, yeah, og solen skinner, så det kan godt være. Det kan godt være. Altså, det var... Der er du er en hund for det der. Du har jo fortalt mig her forleden, at nogle gange, hvis folk de tager pis og så videre, og du kan ikke få fat på dem i forhold til at tage ud og sådan noget der, så er du kun nok bare tage den ud alene. Ja, jeg så tager ud og svømmer selv, 100.
Jeg ved godt, det her er en gråzone allerede. Fordi at... Jeg vil gerne give den til dig. Det er fedt, at du tager ud og med dig selv og siger, fuck alle andre, I'm an independent, strong black man. Men så samtidig, exactly. så ved jeg ikke, hvor meget black man der er i at tage ud og svømme alene. Bro, først, hvis du svømmer. Lad os allerede starte der. Yes. Wow. Yes, I can swim. Martial arts. Yes, yes. Eller som mig, mine venner siger, martial arts. Og så går du det alene. Ja. Yeah. Imponent. Også alene. I kanalen også. Eller i havet, du ved. It doesn't matter. Jeg er en vandhund, du ved. Der er ikke så meget at sige til det. Okay, det er ikke det, jeg mente. Udover det, bro. At kunne nyde sit eget selskab, det er faktisk en meget undervurderet. Okay, nej. Men brother, det var det, der skete og sker i vores liv lige nu. Men hvad sker der rundt omkring i verden? Hvor skal vi starte hen, bror, mand? Normalt det gør sig, så er vi jo ikke så meget internationale, men i den her gang, der kan vi ikke lade være, når der sker de der helt fucked up ting, uh-huh. Vi er nødt til at lige at snakke om. Gotta do it. Og du ved, our brothers in India. Namaste, selvfølgelig starter du Indien. Det er altid Indien. Ja, selvfølgelig. samme sted i verden, hvor vi havde den historie med hende der kvinde, der blev trampet ihjel af en elefant, hvor elefanten så kom tilbage for til hendes begravelse og tog hende ud og trampede på hende igen. Yes, og real beef. Faktisk ikke så langt derfra, faktisk cirka omkring 1 kilometer derfra, mm-hmm. der, eller det er faktisk løgn, jeg ved ikke, hvor fuck det var, men i hvert fald, i Indien, der er der nogle gangsters, de har simpelthen startet en politistation. Okay. Og hvordan mener man så, at de har startet en politistation? Jamen, de har simpelthen lavet en politistation, de har lavet nummer til dem, okay. De har uniformerne, så folk de ringer ind og har nogle problemer, og så, jeg ved ikke, om de går ud og løser. Altså en fake politistation? En fake politi. Ikke ligesom fake taxis for dem, der skulle være forvidet over det. Nej, yeah. Ikke fake taxis. Yeah. Men fake politistation, hvor de har taget uniformerne på, de har det hele på, forstår du? Og jeg er lidt i tvivl om, hvad de laver, fordi når folk de ringer ind, og så siger, hello, I have a problem. Og du ved, hvad vil de så gøre? Du ved, har de tænkt sig bare, du ved, er der nogen, der stjæler din bil, jeg kommer lige og hjælper dig? Eller er der en, der slutter ned? Hov, det var mig, der slutter ned. Er du søs? De har fake politistation. Og hvor længe har det holdt? Det er sjovt, du spørger egentlig. Det er overraskende lang tid, du ved. Altså, hvor lang tid tænker du cirka, at sådan noget kan holde? Max, nu. Nej, vi snakker om 2 dage. Hvad mener du? 10 måneder. 10 måneder? 10 måneder? 10 måneder. 10 måneder. Hvem er de andre betjente? Den anden politistation? Jamen, der var andre politistationer. Det er rigtigt. Der var faktisk en, der var rigtig tæt på. Men de lagde ikke mærke til noget. Ikke før, at der var en eller anden, der lagde mærke til, at de der håndpistoler, det er sådan en standard edition, du ved, de har alle sammen. What? Så lagde de mærke til, at de havde de ikke. Var det det eneste, der gjorde forskellen? Så du siger, at de kan bare køre forbi, de er sådan, salam, bror, mand. De havde official, yes, de havde official, ja, det var rent salam, bror, mand. Så må de bare have kigget på de der officielle uniformer, og så, du ved, tænke, det var der nogle normale brothers, brothers in blue. Brothers eller, in blue. Jeg tror, de er blue derovre, egentlig, I don't know. Yeah. Men så kiggede på håndpistolen, og så kunne jeg se, okay, der er noget galt her, det er ikke den standard edition, så jeg tænker, det er sådan, de er blevet bustet. Svært, igen, only in India, mine damer og herrer. Altså kun ja, i Indien. Ja, jeg sidder også og tænker, jeg tænker også, du ved, har de ikke, du ved, sådan en kontakt til dem, der omgiver området, og du ved, sådan, I don't know. Man bliver forvirret. Altså, jeg får lyst til at citere, vores gode ven Dahir fra Odense, og så man bliver forvirret, fordi hvordan er det muligt? Wallah, 10 måneder? That's a long time. Hvis det ikke var der den nyhed kom fra, jeg har svært ved at tro på det. Altså selv Ekstra Bladet, Wallah, jeg har sagt, okay, I don't think if I believe. Skørt. Det er... Jeg er helt fucked. Men udover fucked og mindblowing, eller det er jo drugs, der kan gøre det, så er vores kære premierminister i Finland blevet bedt om at blive drugtestet. Hende der, ja. Hende der, Sanna. Ja. Ja. She looked good, by the way. She looked good. En kommentar. Igen. Jeg ved ikke, hvorfor, men jeg føler allerede, hele den her sag, den bunder lidt af, hun er kvinde, og man kigger på kvinder på en vis måde. Ved du, jeg siger... Det er det. Jeg siger ikke, at du har gjort noget cancel worthy, men jeg vil ikke være en del af det her, så jeg siger bare en kommentar. Jeg har ikke noget cancel. Men der er cancel worthy, at sige, at hun er en smuk kvinde. Ja, det kan jeg føler mig ikke sikker mere i 2022, Hassan. Hun bare siger det sådan.
måske rigtigt. Hun er 36, og hun er premierminister i Finland. Og udover hun lige har formået at få Finland med i NATO, og styre det med hård hånd, og Rusland og hele muligheden, så har hun været ude og feste lidt. Ja. Og så fordi hun er ude og feste, så er der kommet en video frem, og åbenbart, bror mand, fordi hun festede lidt, du ved, hun har med lidt bit of moves, du ved, shown, du ved, hun har det, som moves. Det er ærgerligt, det er, muscle, muscle, for dem, ved, der ikke ser med på YouTube, så det er ærgerligt ikke lige så, hvad Hassan har prøvet at lave dig, der har sat moves. Men ja, ikke? Fortsæt gerne. Men ja, så hun får danset, bro. Hun får danset en del på den her video her, og så er der nogen, du ved, oppositionspolitikere, de har tænkt hende der, hun må, vi skal lige nakke hende der, du ved, hun må være på drugs eller noget, hvis hun er på drugs, det er fantastisk. Så de har tvunget hende til at tage en drugtest. Og hende har jo proppet den op i den og sagt, hvad fuck mener jeg, jeg skal drugtestes, eller det, du ved, det giver ikke mening, men så har hun alligevel gået med til det, fordi du ved, hun har ikke noget at skjule, jo, som hun selv sagde. Og så kom den frem og var negativ, bror man. For bare fordi du begynder at danse lidt på dansegulvet, watch out, niggas gonna demand a fucking drug test. Hvad siger vi til det? Jamen det er, det er den typiske ting der, fordi hvis man kigger på folkemødet, for eksempel her i Danmark og sådan noget der, så har man gennem årene altid kunne se, for eksempel, altså gamle, oftest hvide mænd, opfører sig meget sjovt og så videre. Det kan også være spændende, hvis man tog en narkotest på dem efter den der tur der. Du ved, jeg kender folk, der har været derhen og så videre. Du ved, der er blevet nævnt nogle store navne, der har lavet nogle sjove ting og duftet til nogle sjove ting også. Altså, Lars Lykke plejer at være kendt. Lad os ikke sælge Lars. Lars han er brormand. Men i hvert fald... Lars han er brormand. Men det der med, du ved, kvinder... der skal åbenbart opføre sig på andre måder og sådan noget der. Og så lige snart de bare laver det mindste. Jeg hører endda i den der ting, historie, så har der ikke engang blevet dukket alkohol. Men det er åbenbart ikke nok. Fordi så tænkte de med det samme, nå, der er ikke blevet dukket alkohol. Så må der være stoffer. Så må de have sniffet så mange baner, at... Jeg ved det ikke, bro. Bowling her, det er ikke for at løfle for kvinder, eller gøre noget ekstra for dem. Men det er bare typisk, synes jeg, at du ved, gamle mænd, du ved, der bare skal... fucking diktere, hvordan fanden man skal gøre ting og sager, du ved, I don't like this. Men det er også politikere, de er også bare beskidte, wallah, de er bare beskidte, lad os bare være ærlige. Det er rent beskidte moves, det der. Ja, altså det er ikke noget, vi går ind for, herinde på Gråzonen Enterprises. Det er det slet ikke. Det kan jeg høre, det er det i hvert fald ikke. Det er det i hvert fald ikke. Men bror mand, jeg er glad for, at vi har haft en fantastisk weekend, begge to. Yes. Det er gået godt. Hey. Alt har været fantastisk. Good energy, I like that, yeah. Ja, altså, der ved nu, when it goes good, you know, it goes good, you have to do good. Helt sikkert. Men ellers, lad os lige, for vi har snakket om det her på det sidste, det der med vores venskaber. Og så tænkte vi, du ved, det er altid god en at lige at smide ind, fordi der er altid noget rigtig vigtigt, at kunne tage ud derfra. Og jeg tror faktisk, noget er faldet ind i mig, det var nemlig det, vi snakker om, det der med at sortere venner fra. Lige præcis, bror man, og derfor... er dagens emne, det vi skal snakke om, jamen, gode venner, ens rigtige venner, og i virkeligheden, folk, der er gode for en. Fordi, det er noget, vi to går meget op i, you know, Habski har ikke engang kaldt det i mange af sange, circle line, ens cirkel, og hvor vigtigt det er det. Fordi det er jo noget, der ændrer sig. For eksempel, jeg var en, der var, da jeg var ung, så er det sådan, og det ved du også godt selv, at have mange venner var lige for mig, at have en sund vennekreds. Og det var den måde, man har venner på. Du er jo flere, jo bedre. Ja. Og så er jeg så vokset op, og så har jeg jo før tiden godt kendt til den her ting, der er sket, men jeg tror bare, det var fordi, man blev kedelig som voksen. Men i virkeligheden, så har det noget at gøre med, at man forstår vigtigheden. Ikke at nødvendigvis have for mange. Du ved, ja. Få er bedre igen til at referere til en anden sang end dig, en god rapper. Steps 5 end 10, heller 5 end... nej, undskyld, 5 end 100. Heller 5 end 100. Sangen hedder 5 end 100. Men jeg bror, det er det, vi skal snakke om i dag. Det er det. Hvor mange venner har du så, føler du? Har du dem for mange, eller ligger du det rigtige sted? Rigtig godt spørgsmål, bro. Rigtig godt spørgsmål. Jeg vil starte med at svare på det spørgsmål ved at sige, at grunden til, at vi også har taget det her med, det er jo fordi, det er jo en gråzone. Altså. Snakken i hvert fald, at snakke om det der med at skulle sortere venner fra, og hvilke
kriterier, man gør det ud fra, fordi... hvordan man synes, der er gode venner for en, og så videre, og hvordan man vælger dem ud. Skal man... fordi jeg føler, helt klart, for jeg føler helt klart, at de to poler er dem, der har været der længst, og længst og ny. Og hvor i gråzonen i det her, i virkeligheden for os, er jo, det, er jo rigtig og god. For det kan jo både være nogen, der har været der fra start af, dag etter, eller det kan være nogen, der er helt nye, men som i virkeligheden faktisk er bedre kvalitet. Fordi jeg tror, vi før har snakket om, at jeg har i hvert fald, at ofte så vokser man op for mennesker. Du ved, dem, man vokser op med, er ikke nødvendigvis, og sjældent sagde jeg engang, dem, der er bedst for dig. Men jeg tror, også fordi du ved, der er mange, der tager fat med senere, at de er, du ved, med dem om, at der er selvfølgelig også noget værdi i at have nogen for helt dengang. Ja. Altså for eksempel dig og mig, vi har været venner nu i 11 år. Altså, vi er hinandens datter. Vi har jo ikke rigtig så mange andre, vi har kendt, og stadig er venner med kontinuerligt før det. Ikke også? Jeg har et par stykker stadig. Jamen, jeg sagde ikke så mange. Hvad er mange? Nej. Det er et godt spørgsmål. Hvad er mange i den her situation? Er det 2? Er det 5? Altså, datters, som stadig er vores alder? Jeg ved det ikke. Jeg synes, det er jo op til en selv. Jeg synes ikke, man skal gå op i tal, jo. Nødvendigvis. Nå, nej, men hvis man stadig er venner med folk, man er vokset op med 20 år efter, og man har 10 af dem, det er ret mange. Det er ret imponerende også. At man har som vennegruppe, der kunne holde ud så langt. Jeg kan ikke, 5, vil jeg sige. Jeg følger, hvad du mener, men jeg kan ikke lide det der med, at nogen siger, du skal maks. Have 5, forstår du? Man lægger et specifikt tal. Forstår du? Det er modsat egentlig at kigge på. Det er sgu egentlig mere en anerkendelse af, hvis man kan have 5. For mig handler det om kvaliteten. For mig handler det om kvaliteten. Hvis de er gode nok, så er det nok. Jamen, det er rigtigt. Så kan det være, så kan det være 2, så kan det være 5, så kan det være 10, så kan det kan være, wow, det kan sagtens også bare være 1. Men køber du ikke præmisser omkring, hvis du har en dater, altså en rigtig, hvis det også, ikke bare det der, hvor man bare siger, vi dater os, men det er altså rigtig dater, du ved, en du vokser op med. Jamen, hvad er en rigtig dater? Jamen, det er en, du har været venner med hele livet, stort set. Og så mere end den største del af dit liv. At det, du ved, det er jo en anerkendelse, og det betyder jo også, okay, siden man har været venner i så lang tid, det betyder også, at personen er god for en. Ikke nødvendigvis, fordi... Ja, ikke nødvendigvis, forhåbentlig, præcis. Jeg siger forhåbentlig, ikke nødvendigvis. Fordi baggrunden for, at de mennesker er ofte, at det er nogen, man har fået, enten fordi man har vokset op i samme blok, for eksempel som os, eller man er gået i skole sammen, som det typiske, eller man er gået i gymnasieklasse, eller spiller fodbold sammen. Altså ofte venner, som man ikke 100% har valgt, men på grund af... jeg glemte det danske ord, convenience. Bekvemt. Ja, at det er nemmere at blive venner med dem. Nu vil jeg lige snakke om det, hvordan vi lidt selv har det, og det giver også mening, fordi du ved, når man kommer til voksenlivet, så er det lidt anderledes. Der er det lidt mere tilgivende, man har travlt, man har måske ikke tid til at se så mange venner generelt. Arbejdslivet, skoleliv, ikke? Så er det lige pludselig, okay, det er ikke engang, fordi man har et problem eller noget, eller vi har faktisk været rigtig gode venner, men jeg har simpelthen ikke tid til at komme til, hvis man bor i et andet landet, ikke? Ja. Og det sker tit, du ved. Og man kan godt føle sig lidt, at have dårligt samvittighed med om. Ja, det har jeg i hvert fald. Så der er mange, jeg ikke ser så tit, som jeg gerne ville se, og så når jeg måske er forbi i Aarhus, eller Aalborg, eller et eller andet, at jeg virkelig bare ikke har nok tid til at være i byen, fordi jeg har et eller andet ærne. Men tid er en nøgleord i det her, faktisk. Og derfor prioriterer man også sine venner på en anden måde. Det er fucking jeg. Det har jeg faktisk aldrig tænkt over. At fordi man ikke har lige så meget tid, så er det ikke lige så ligegyldigt, hvem du lige er sammen med, og hvor lang tid I er sammen, og hvordan I er sammen. Ja. Så bliver man også meget mere selektiv, og meget mere kredsen, og lidt mere egoistisk. Og derfor giver det også mening, Hassan, tilbage til dig, hvorfor du kan have nogle venner, der kan blive ked af det, og sur, og skuffet, hvis du ikke tager fat i dem. For det kan jo forstås, og det giver jo mening ud fra, hvad vi siger nu, at du ikke har prioriteret dem, og du har prioriteret andre. Og de så har tænkt, jamen okay, så vigtigt er jo ikke for ham alligevel. Selvom jeg ved med dig, at det er slet ikke det, der er sagen. Men jeg kan heller ikke blame dem jo. Ja, det er det. Sidste end, du ved, hvad fanden er det, var der en sportsjournalist i USA, Stephen A. Smith, han snakker om sådan et princip, der hedder, du ved, tilgængelighed. Det er også en egenskab for en sportsudøver. Altså, hvis han ikke kan komme på banen, hvis han ikke er skadet, så lige meget, hvor god han er. Samme i det her tilfælde.
Hvis du ikke er til stede, så lige meget, hvor godt menneske du er, forstår du, eller hvor god ven du er. Du er ikke til stede. Wow, ew. Jeg er sendt guldkorn. Guldkorn, bror, man. Vanvittigt sagt det der. Det har jeg ikke engang tænkt over. Nej. Det er god analogi også. Yeah, men 100%. Og jeg har det jo på samme måde, på en anden måde, med, når jeg tager til København. At det er kommet til et punkt nu, hvor i at... jeg kan ikke ses med alle dem, jeg gerne vil ses med. Og så er der nogen, der måtte blive skuffet, fordi at jeg var god til at mødes med de venner, jeg havde der. Men der er det blevet for mig, lidt ligesom det er blevet sammen med dig med Aarhus, at oftest, når jeg tager til København, så er det jo for at optage med dig. Mm. Eller andet møder, alt muligt, sådan noget, du, eller vi bliver inviteret til et eller andet, eller du er alt muligt. Yeah. Men samtidig så er det også bare blevet sådan, at jeg har ikke den der samme energi, som da jeg var 18, 19, 20 år, og jeg bare var, okay, jeg mødes med dig de her par timer her i dag, så mødes jeg med den der, det kan jeg ikke længere. Nej, det er også mærkeligt. Jeg må blive fred. Nej, men det synes jeg ikke. Men der ser vi det forskelligt, for du er sådan en, der har brug for, at der ikke er begrænsning på det. Ikke begrænsning. Okay, der må gerne være en begrænsning. Så kan det være, måske, at man ser to mennesker på en hel dag, forstår du? Ja. Så har man givet hver deres hak, forstår du? Deres ret. Ja, lige præcis. Men bare lige til at sende hurtigt tilbage. Bare for at få lukket. Det er ikke, for det har så meget med at gøre, men jeg synes, det er en god pointe at sige, at den nemmeste måde at få unge mennesker at finde ud af, teenager, at finde ud af senere hen, jamen, den her person var ikke godt for mig. Det er jo, hvis du er inde i en kriminel løbebane, på grund af de venner, du er sammen med. Eller at du endte i alt muligt lort, eller du, forstår du? Ja, så vil jeg så være djævelens advokat og så sige, er det på grund af dine venner, eller er det på grund af dig? Men det skal vi komme ud i. Det er en lang diskussion. Well, ærligt, der var en gang, hvor I, det var altid nemt for mig at sige, nej, det var ikke mig, det var mine venner. Ikke? Og så var der en gang, hvor jeg så tænkte på, okay, jeg kan ikke lige lure, hvilken ven, der er skyld i det her. Og så er det der, øjnene åbner op, og så er det, jeg tænker, okay, det er faktisk mig. Det er mig, der er djævlen i det her. Men lige for at holde tråden, jeg tror også i forhold til det med prioritering, ikke, der er jo den voksne måde, man kan prioritere hinanden på. Det er jo, når man smækker en kalender frem, kigger 6 måneder frem, og så vælger en dag, og så bare holder sig til den dag. Ja. Det ved jeg ikke. Sådan har jeg aldrig været. Sådan har jeg aldrig været. Nej, det ved jeg godt. Det er jo med... Ja. Sådan er jeg ikke generelt selv heller, men jeg må så sige, nu har jeg en vennegruppe, hvor vi rent faktisk gør det, du ved, og det fungerer faktisk rigtig godt, det må jeg sige, for så får vi det mindste set hinanden. Og der er et kæmpe smil og god glæde, når det er, vi ser hinanden, og så er der også meget at fortælle, når vi catch up. 100. Men det er ærgerligt, man ikke er så tæt at dele hinandens hverdag, som man plejer at være. Præcis. Men i sidste ende, så handler jo alt det, vi snakker om nu, om at vælge omhyggeligt. Hvem, det gør. Det er det nemlig. Hvem man er sammen med, fordi der er jo det her citat, som er, vis mig dine venner, og jeg viser dig, hvem du er. Mm. Og den, jeg ved ikke med dig, altså, men det er noget, jeg lever by, eller det er noget, jeg virkelig tænker tit på, i forhold til de mennesker, jeg tilbringer tid på jer sammen med. Fordi jeg har for eksempel en ven, der har engang fortalt mig, at han kunne finde på at lave noget, en begivenhed, hvor han inviterede alle sine venner. Fordi, ja. Fordi så vil han føle sig blottet, fordi så vil han føle, at han viser alle, hvem han er, 100%. Ja. Er det fordi, du ved, så han tænker, ham der har fortalt den her historie, og så ham der har fortalt den der historie? Kan det være sådan noget med, du ved, så har du en ven, der kommer forbi, så fortæller han det ene, og den han vidste ikke, og så han hopper ligger lige ovenpå. Og så det behøver ikke at være. Det behøver ikke at være. Det kan jo bare være, hvordan de er som mennesker. Og så kan du, fordi det har jeg oplevet før, at jeg kunne, fordi jeg er sådan en person, der meget sådan ubevidst altid har været analysørende af menneskelig adfærd, specielt dem, jeg ikke forstår. Og oftest dem, jeg ikke forstår, ved du så sker? Hvad så? Så er der enten, at der er et eller andet med deres barndom, eller et eller andet med noget traume. Eller den tredje ting, som er, at jeg så møder en vennegruppe, de har, som jeg ikke har mødt før. Ja. Eller nogle andre venner, der er tæt på, som er på den her specifikke måde, som min ven har en side af, som jeg ikke har forstået. Og så er det der, hvor det giver mening. Jeg tænker, Sjovt, det er faktisk sjovt. Der er to ting, jeg... En ting, jeg er rigtig god til, og en ting, jeg er rigtig dårlig til. Jeg tror ikke, at... Jeg vil være god til at samle alle mine venner.
Jeg tror ikke, det vil match, mix and match på den rigtige måde. Fordi de folk, de er så forskellige. Til gengæld, jeg ved ikke, hvorfor jeg formår at gøre det. Hver gang jeg samler mine shababs, du ved, fra forskellige vennegrupper, jeg ender altid med at tage de der mennesker med, der elsker at disse mig, og så sidder I alle sammen og nyder at disse mig sådan en ordentlig runde. Du ved, kan du huske sidste gang, der er Adam og de andre drakkerne, du ved, det var bare rent. Jeg sad og tænkte, hvorfor jeg samler de her mennesker? Jeg fortrød det med det samme. Wallah, jeg fortrød det med det samme. Jeg tænkte, hvorfor står jeg her med? Og kanskje, der er en gang, der ved. Og der er ved, man ringer dig op med. Hold din kæft, mand. Det er min fødselsdag. Hold jeg skal. Det er min fødselsdag. Kan du huske det? Altså, jeg kan huske det. Du skal forstå, først og fremmest, det er to mennesker, der ikke kender hinanden. Og det eneste, hvis det eneste, de har til fælles, er den tredje ven, så sker det der altid. Men jeg vil så også sige, i din situation. Jeg havde hentet All-Star-teamet. Du hentede, ja, du hentede de mennesker, du havde tilbragt mest tid med, tror jeg, i den periode. Og så tror jeg bare i virkeligheden, der er du undervurderet, hvor meget vi fik dig. Ja, det havde jeg 100%, og så er det der, hvor du ved. Men ja, det er jo det jo, så please. Det fortæller vel også, hvem er det, alt der. Burde det ikke fortælle mig om mig egentlig, at jeg egentlig elsker disse folk fra hjertet af? Jo. Jo, men det gør jeg ikke. Lad os faktisk lige sætte fat i det der med, at man tripper på hinanden, kører på hinanden, disser hinanden. Ja. Det har jeg jo bemærket, for eksempel ved piger, at det er noget, de kan, sådan har svært ved at forstå, og også drenge gør. Ja. Hvor de er sådan, eller de kan blive sådan der, kigge på det og tænke, jamen, er man så rigtige venner, eller hvorfor er I sådan med hinanden, og bla bla bla. Og jeg så sige til dem, jeg vil ikke 100% sige, nå, det er sådan gode venner er, for der er forskel. Ja. Der er nogen, der kan køre det på niveau, hvor jeg synes, det er for meget, men hvor de synes, det er okay, og at, hvor det ikke er toxic, du ved. Ja. I sidste ende, så handler det jo om at være enige og gensidig, bla bla bla. Ja, men det er også sjovt, fordi folk de har forskellige grænser, bro, og jeg synes, det er for at være helt ærlig, jeg er ikke så meget på Team Des-fan, forstår du? Det er jeg. Jo, måske lige en enkelt eller to her og der, du ved, men hvis man fortsætter sådan længere end 5 minutter, det går altid galt, føler jeg. Ja, altid egentlig. Og jeg vil så sige, man skal ikke. Hvis man sidder derude og så tænker, jeg har sådan en ven eller ven, der har sådan en, jeg skal kunne ham der af, eller hende af med det samme. Først og fremmest mærk med dig selv. Er den person gået så meget over dine grænser, og du føler, det er umuligt, at den her person fatter det, gør det. Men jeg vil altid sige, inden, tag samtalen. Du ved, helst, hvor det bare dig er vedkommende, eller hvis det er flere af dem, så er stadigvæk under 4 øjne. Jeg vil også anbefale jer, hvis du ikke kan tage samtalen, så er der ikke rigtig så meget at snakke om. Ja, først og fremmest. Så bliver man bare nødt til at sige salam nem. Hvis man ikke kan tage samtalen, vi ses. Men først tage samtalen, for det tror mig, du bliver overrasket, at ofte så kan det godt være, at den person ikke engang er klar over, at det var over i din grænse, og så videre. Yeah. Og det fede ved det, der er, jamen så har man så også sagt det, og så, hvis de, så kan personen enten respektere det, eller ikke respektere det. Og så er det nemt for en at kunne sige, hey, vi ses. Det er rigtigt. Vælg dine venner med omhu. Sørg for, at du har gode mennesker omkring en. Fordi altså, jeg er selv en, der er gået fra at ikke tænke så meget over, hvem jeg tilbringer tid med, bare dem, jeg lige der var omkring mig osv. Jeg tror 100% på, vis mig dine venner, jeg viser dig, så hvis du gerne vil være en specifik person, eller udvikle dig på sådan en vis måde, you gotta choose wisely who you hang and fuck around with. Og bare og for mig i dag, jeg skal også lige blive 100% sikker. Man kan aldrig blive helt 100% sikker. Som jeg siger det tit, man kan blive det. Og det, jeg skal blive sikker på i dag, Hassan, det er, om du er en ægte, rigtig god ven. Og derfor har jeg en quiz med til dig. Og du har taget en quiz med til mig efter, jeg ved ikke, hvor lang tid vi har lavet det her. Det er første gang, du tager quiz med til mig. Ja, lad mig lægge det sådan på mig. Det er ved din chance, og du vil teste, om jeg er en god ven, altså, det er nu, din chance. Kan I høre, altså, hvad han siger? Nu er det min quiz, du kan lave det næste gang. Kom, jeg er klar. Vi starter sådan her. Hvis du kommer ind i klubben, faktisk inden jeg begynder, der kan være forskellige svarmuligheder og måder, man kan svare på. Men det vil være tydeligere spørgsmålet. Hvis du kommer ind i klubben, men din ven ikke gør, altså kommer ind i klubben, vælger du så at blive, eller går du så ud og er sammen med din ven der? Selvfølgelig går ud til min ven, mand, og så spytter jeg lige på klubben på vej ud af døren. Okay. Altså, medmindre min ven har fået karantæne, fordi han har lavet vold derinde, eller han glemt sit ID. Lige alle de der kategorier der,
der kan godt lave en undtagelse, men selv hvis han har en glimt i det, jeg går stadig ud med ham. Hvad med, hvis du, der er en dame, du har aftalt noget med hende, du har ikke, du har ventet på det her lang tid, ham der, han ved det også godt. Hvad skal du så i den situation? Jamen spørgsmålet er, har det været meningen, jeg skal være sammen med Bernarden alene, eller Bernarden sammen med ham? Hvis jeg skal være sammen med Bernarden og sammen med ham, så siger jeg til hende, kom, lad os lige gå et andet sted hen. Okay, men hun er sammen med nogle veninder, der siger, som hun ikke vil forlade. Salam nam, bror, man. Salam nam. Ej, jeg joker, men det er det, jeg har lyst til. Det er det, jeg har lyst til at sige til dig. Bare sige, vi ses. Ja, bror, hvis han har glemt sit idé, jo. Nå, det er til ham. Jeg så det med en pin. Nå, nej, til ham. Til ham. Hvis han har glemt sit idé, hvad mener han? Salam nam. Forstår du? Men hvis han ikke har glemt idé eller noget som helst, ja, og det er bare, fordi han ikke kan komme ind, khalas, salam nam, banat. Hvis de ikke har medfølelse for det der, hvad, så skal vi slet ikke snakke sammen. Okay, du mener den der klassiske, ikke aften, bror. Han har fået den der. Han er blevet afvist. Er nogle dårlige grunde af dørvagten. Lige præcis. Så selvfølgelig altid støtte. Men hvis og det er sådan en dum en. Hvad med, okay, lad os sige, du ikke, du står i den der situation. Du bliver afvist, fordi at, de har bare sagt til dig, ikke aften. Den klassiske. Ja. Og din ven, han tager ind i klubben, han tager ikke med ud. Han kommer ikke ud til dig. Hvad tænker du så om den situation? Jamen, det er sjovt nok. Nu har jeg prøvet det et par gange før. Yeah. Ja, det har jeg faktisk prøvet. Jeg forventer selvfølgelig, at de kommer ud. Det er jo en klar forventning. Og hvis de så gør? Så er det i hvert fald så far skuffet. Nu kan jeg jo se dig sådan sidde og gruble og frem og tilbage og sådan noget der. Kan det måske ikke have noget at gøre med, at i virkeligheden så har du egentlig stået i en situation med nogle venner, som egentlig ikke var særlig ægte? Jo. Det er 100%. Altså, der er ikke nogen af dem, jeg har til det venskab med i dag, der har lavet sådan noget på mig. Interessant, venner. Ikke. Så det tror jeg faktisk, vi direkte kan sende ud af til gråzonen. Hvis du har en ven, hvor i at du bare er blevet afvist af nogle grunde, som du kan gøre noget ved. For eksempel det der med, at du ikke har en karantæne, eller du har ikke glemt dit ID, eller et eller andet. Lad mig give dig et eksempel. Lad mig give dig et eksempel på, hvad der er sket på et tidspunkt. Okay. Der var et sted, jeg gider ikke nævne navnet. Nævne navnet? Jeg gider ikke nævne navnet. Okay. Jeg kunne komme ind. Ja, hvad hedder det? Jeg har en kammerat, der holder fødselsdag derinde. Jeg kan komme ind. Han arbejder derinde som DJ. Han sagde op på stedet. Mener du det? Direkte. Walla, mit direkte. Han sagde op på stedet. Okay, det har du aldrig sagt faktisk. Så kommer han ud til mig. Ja. Så daffede vi. Vanvittigt. Ja. Så som sagt, direkte fra gråzonen. Så der er en ven, der forlader dig en situation, hvor du er blevet fucket af dørmanden. Not really your friend. Mm. Not really your friend. Til næste. Du er sammen med nogen, som er dine venner, der bagtaler en af dine gode venner, som ikke er til stede. Hvad gør du? Enten så forsvarer jeg ham. Hvis det er bare sådan noget, du ved, sådan noget med, at han har en grim næse, og man, fuck, han har de grimmeste sko. Bare sig til folk, din kæft, der har du også grimme sko. Hvad skal du rende rundt og snakke for? Altså, jeg vil lukke det ned. Men hvis det er sådan nogle ting, karaktertræk, mere dybere, dybere ting, sådan, hvor de og måske også har, det ved jeg ikke, nogle pointer, så vil jeg nok forsvare ham, og så sige, at du ved, lad være med at bagtale manden, når han ikke selv kan forsvare sig. Hvis du rent faktisk har de her ting, du gerne vil snakke med, sige, så siger det til hans ansigt, i stedet for at sige det bag hans ryg. Nå. Jamen, jeg håber, tror jeg hele... Jeg vil gøre. Ja. Det kunne også godt bare være, at jeg gik kujonvejen, og så ikke sagde noget. Det er det. Det tror jeg nemlig, der er mange, der gør. Det tror jeg, mange, der gør. Fordi der er mange, der er gode til at sige det der. Hvad sagde du? Jeg sagde, jeg har også gjort det før selv. Jo, men bare fordi man godt ved, hvad der er det rigtige, betyder ikke, man har, hvad skal man sige, viljestyrken til at gøre, hvad der er det rigtige. 100%. Altid. Men lad os håbe, man kan det, mand. Det næste og tredje er, din gode vens ekskæreste flytter med dig og vil gerne være sammen med dig. Synes du, det er okay at lave noget med hende? Nej, det synes jeg faktisk ikke. Ikke fordi jeg synes, der er noget galt i andre at gøre det på den måde. For mig er det bare, du ved... Det er ej, forstår du. Det, det,
det har jeg bare ikke lyst til. Det lyder ikke særlig godt i mit hoved. Det lyder ikke særlig attraktivt. Ja. Og selvom hun kunne være den smukkeste i verden. Hvad med, hvis din ven, der han giver dig grønt lys? Det vil stadigvæk være mærkeligt. Altså, kom også ind på, hvor lang tid er der gået? Hvis der er gået 10 år. Nej, hvis der er gået 10 år. Ja. Det er en ting, okay. Sammenlignet med, hvis der er gået 1 år. Og spørgsmålet er også, hvor lang tid har de været sammen? Har det bare været en lille hurtig fling? Eller har de rent faktisk haft noget reelt og dybt? Ja. Nej, når jeg siger det der, så er det ikke skært, så er det også dybt. Men jeg kan mærke, når jeg tænker over det, faktisk, det er ligegyldigt, hvor mange år der er gået. Fordi man kan aldrig vide. Også fordi det er også noget, en drenge heller ikke vil gøre. De vil nødvendigvis ikke sige, at de stadig har noget for den her person, eller alt muligt. Ja. Men altså, der er også mange drenge, der ikke gider at indrømme det, men altså, det er jo hvert kvinde, de har haft noget med. Der føler de en beskyttelse, eller en nærmest ejerfornemmelse. Ejerfornemmelse. Det er det ord, jeg er lidt efter. Ejerfornemmelse. Det er rigtigt. Ja, så. Fuck det der. Det minder mig om, ved du, det minder om, at shabab og drenge, der ser en dame, typisk i byen eller sådan noget, hvor de siger dips. Og som brother, hvorfor har du nogen idé om, at hun har sagt det samme om dig, bro? Hvem har ikke sagt, at hun vil smage noget andet? Altså, du ved. Best man det der, jeg kan ikke tage det seriøst. Ja. Altså, fik sag. Så bare lad os sige, hun vil gerne vil snakke med mig, men fordi du har sagt dips, så skal jeg gøre det. Og, men hun vil ikke snakke med dig. Yeah. Fik sag med det der. Det er der nogen, der har. Det er der sådan, eller der er nogen, der har det på den måde. Helt sikkert. Okay, til det sidste her. Som jeg sådan siger nej. Vi er på vej, og det handler om dig og mig der. Vi er på vej til show, hvor vi skal være værter til. Det kan være flere af de der forskellige, vi har lavet. En af os får diarré. Vedkommende skal skide øjeblikkeligt. Han kan ikke holde sig, men vi er midt inde i KBH, og han kan ikke finde et sted, hvor folk ikke kan se ham. Vedkommende, altså en af os, spørger den anden om at stå foran ham, mens han skider ned i en skraldespand, så folk ikke kan... Eller, så for at skulle så vidt muligt. Altså man kan se din hør. Ja. Yeah. Er man ikke en rigtig ven, hvis man nægter? Ja, prøv at se her. Det kommer an på situationen, okay? Et, hvor langt væk skal jeg stå? Hvor langt væk må jeg stå, forstår du? Fordi der er ikke noget af det, der skal splaske op på mit ben, okay? I know you like that, forstår du? Altså bare, I know you like that. Altså, tænk på de der... lad mig sige sådan, jeg gider ikke at beskytte dig. Bare, lad mig sige sådan... Anus, den er godt plantet i stedet, hvor det rører direkte ned. Okay. Så kan jeg godt stå foran dig. Så længe der er en risiko for, at jeg får noget splashet på mig, jeg skal nok have den ryg. Men hvis jeg er i skudlinjen, bror man, vi ses. Okay, hvad med, hvis folk går forbi, og de står op til her? Hvis folk begynder at optage, kalder sig, kaster telefonen ud af hånden på dem. Jeg kan ikke skrænde rundt og filme en, der står og skider, fordi han har ondt i maven. Det er præcis sådan, man optager. Nej, det gør man fandme under det der, det er ej, voller. Og så en fremmed en, der gør det. Ødt, kan vi sige, kan vi med, vi skal slås. Du tænker for godt om mennesker, mand. Du tænker alt for godt om mennesker. Vi skal slås. Voller, nej, bror, men det er noget af det laveste. Der er en, der har det rigtig skidt, du ved. Og så sidder man og hiver telefonen frem. Voller, vi skal slås. Hvad fuck mener du? Jeg ved ikke, hvad du synes, der er sjovt her. Jeg er helt imponeret over, altså, hvor meget positiv forventning, og du har til andre mennesker, som de bare kunne finde på at gøre det der. Jeg vil gerne se at prøve. Wallah, jeg vil gerne se at prøve. Bare prøv. Næste gang, jeg giver dig noget helt færdigt, hvad hedder det, affaldsfortyndende, hvad fanden hedder sådan noget? Okay, Du ved, hvad jeg mener. Noget, der får til, at du ved ordentligt, forstår du? Hvad så, hvis jeg får det rundt i København? Okay, hvad så, hvis jeg får det så hårdt, at jeg beder dig om at holde mig og hånden samtidig? I'm not gonna touch you while you shit. That's not gonna happen, okay, bro, man? Okay? I'm not gonna do it. Det kan jeg ikke gøre. Det kan jeg simpelthen. Det kan du ikke bede mig om, okay? Det er ikke venskab værdigt. Du kan vinde og bede mig om sådan noget der. Hvem er du også? Du fik mig til at grine. Jamen, Hassan, elsket. Jeg er glad for at kunne sige, at du klarede testen. Jeg vil ikke sige flying colors, men du klarede det fint. Du klarede det okay.
Det er acceptabelt. Jamen bro, jeg tog den her test meget seriøst. Altså, du ved, dine svar i dag, det kunne have meget stor afgørelse og indflydelse på den videre fortsættelse af den podcast, som er The Grey Zone, Gråzone. Men jeg vil sige på den note, at det var det, vi havde med i dag, og så håber jeg, at folk tager refleksionen, skriv ind til os. Get into snitch-linjen, hvis der er nogen, der føler, at de spiller dumme. Vi skal nok agere coaches, friendship coaches, i stedet for love coaches. Og Hassan, take it away. Du mener, take it away, Earl. Gråzone over now.